Sebastian Ehlers, det var en spændende kamp langt hen ad vejen, men det er Aalborg, der trækker det længste strå. Hvad var det, der gjorde udfaldet i dag, synes du? Jeg synes, det er marginaler. Jeg synes faktisk, vi spiller en god kamp, og i den lange ende, så taber vi sgu på dumme udvisninger, og at vi ikke er stærkt nok inden foran vores eget mål. Men set over 60 minutter, så synes jeg faktisk, vi spiller en godkendt kamp mod en af ligaens bedste hold. Hvordan var det igen at stå over for det gamle hold, som desværre fik skovlen under os igen? Jamen, det er altid sjovt at møde Aalborg. Det er lidt ekstra sjovt for mig personligt, jo. Så der bliver gået lidt mere til den fra min side i hvert fald. Men Aalborg er et tophold i år, og det er altid sjovt at møde tophold. Så det er altid svært. Men jeg synes, at jeg synes, vi gør det okay i dag, og specielt med tanke på, at vi møder et hold eller ligaens anden plads. Det lignede, det var en meget fysisk kamp i dag. Hvordan var det at være inde på isen til alle de hårde taklinger, der var? Jamen, det er selvfølgelig hårdt, men det skal det være. Det er to gode hold, der møder hinanden. Og vi fik også lov til at gå lidt mere til den i dag, end hvad man plejer. Altså, normalt set så havde dommerne måske dømt lidt mere, lidt flere udvisninger. Men jeg synes, vi får lov til det i dag, og begge hold gør det. Og det er, der var lidt playoff over kampen i dag. Det kan jeg godt lide. Vi skal snart til at gang med at spille playoff, så det er dejligt, at vi lige kommer ind i en god rytme med hensyn til det. Hvad skal vi have gjort nu? Vi har allerede en kamp igen på søndag, men slutspillet starter snart. Hvad skal vi have gjort ved hele situationen nu, hvor vi snart nærmer os slutspillet? Vi skal op på hesten igen efter kampen i dag. Træning i morgen, kamp søndag, og så skal vi prøve at tilføje nogle ting til kampen i dag, og så tage de dumme udvisninger væk. Og som jeg sagde også før, være lidt stærkere inden for en eget mål. Og så selvfølgelig udnytte de chancer, vi har. Vi scorer kun et mål i dag, desværre. Men jeg synes faktisk, vi har nogle gode chancer også. Så der er nogle ting, vi kan bygge videre på, som lige gør os klar til slutspillet, når det starter.